sure you won't leave this time for good. Simpelthen helt vildt meget. Og det er en stor fornøjelse at være. Kæft hvor er jeg mange. Har I det godt? Jeg kan ikke høre, har I det godt? Det har jeg virkelig også. EP, Promise. For første gang, jeg håber, I vil give den et lyt. Nej, vi har ikke udgivet så mange numre endnu, og arbejder jo som sagt stærkt på det, men måske kender I den næste. Den har jeg svært sjovt, den kommer. And the way you act was the one to turn forever to an never-ending misery. Don't let me.
selv fra andres øjne, det er det, jeg tror. Det er mange, der gør. Jeg gør det i hvert fald selv rigtig tit. Jeg ved ikke, hvordan det er.